er bare smidt dynamit på båden, så kan ud og så sprænge lortet. Battlefield moments. Ej, der er eksploderet. Kan jeg køre en ned med båden? Jeg kørte en ned! Jeg kørte en ned! Jeg skørt! Der er både oveni og jeg skørt! Jeg stod bare plat. De var lige med jer, de stod bare plat med mig. Jamen, jeg bliver inde i båden for at sikre mig selv. Skørt! Jeg vil flanke dem bagfra, tror jeg. Fuck, man. Der er en bagved jer. Jeg er spawnet på jer, men... JB2 requested to drop at these Ja, det ved du godt. Det gør de. De er på vej tilbage. Watch over there. Ja, jeg prøver at se, om jeg kommer ind og spørge. De løber ind i A-point alle sammen nu. De er allerede ved at skifte over for jer. Vi får 6. Vi får det, ja! Vi får det, kraftedeme! Hvor meget fik du for det der? Du fik nok 14 kills eller sådan noget. Jeg synes det er lige så for åbent. Og så synes jeg spiller det her, hvis du capture the flag eller fanden der. Hvis du spiller det her i. Det er bare cancer. Jeg skal lige forbi her. Nej, jeg kan. What? Go for me. Eller spawn på dig. Hvad fanden er der ikke tid til at samle det lort op? Det der, det hørte jeg fuldstændig forkert. Hvor? Hvor? Jeg kommer! Jeg tror jeg. Easy fucking penge, mand. Nå. Oh. Anders! Anders! Min penge! Hallo! Jeg fik tilbage med mig! Nej! Hallo! Nej! Nu kommer der en medic, jeg venter på her, mand. Nej! Ja. Det var blodbad her. Og så kommer der en medic og snupper jer. Der kommer en ny medic. Spår på mig, der er en kampvogn herhen. Jeg kan høre den i hvert fald. Den er på vejen til din venstre. Nej. Let's go, let's go. Jeg er spottet. Let's go! Let's go! Allah, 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 Allah. Jeg blev godt smadret lidt længere hen. Hold kæft, man. Mangler lidt endnu, dreng. Jeg tager den. Jeg tager den. Nej, den fik Kan så fejre? De der 4 mennesker, der er sådan en stik. Ej, hvad er den ikke ramt? Kom så. Det er til venstre derinde, kan jeg høre. Jeg kan bare se jer gå op med de dildoer der.
Go! Go! Ja! Kom nu! Ja! Mit shadowplay. Tænk nu. Ja, min røv exposed. Det er ikke godt. Det er den der missiltank der. Jeg tror vi har A nu. Ret. Tak, jeg fik også sådan 7 mand derinde alene. Det er bare sådan ned. Hvorfor det? Der har man flydet plukke. Med en panserbryg. Der er ikke nogen, der gider være her alligevel. Så det går lige godt. Ja, bare lad ham her. Ja! Det jeg hoppe ud, så gør jeg bare ham. Jeg skal prøve at se, om jeg kan gøre noget ved den, men jeg kan ikke love, at jeg gør meget ved den. Jeg skal lige reload. Kommer jeg over her. På broen, siger du? Men den skal bare skydes en gang, den tank, der lige eksploderede den fuldstændig. Hvad fuck for det, at de så der kom efter mig? Det er lige nærmest bare sådan en flare gun. Jeg tror ikke, de der sniper, de ved, hvad det er. Jeg kommer lige efter. Der er om 20 sekunder. Ja, Der er en, men der dømmer sig forbi der. Seht ihr? Angriff! Angriff! Da drüben! Ja, tak, det er også det politier. Ja. Vorsicht! Gefahr! Det var derfor, vi skulle bare holde vores kæft. Jeppe, han er stadigvæk i liv. Brauchen Sanitäter! Brauchen einen V1-Luftschlag! Da ist Gefahr! Nå, jeg fik det. Seriøst? Nu ved jeg i hvert fald. Nu kan jeg gøre noget. Hvor fanden er du henne? Er du ved... Du er ved broen? JB2 requested to drop at these coordinates. Take this. Watch over there! Fuck er det her til damage for? Og jeg fik en deres fly også bare igen. Nice. Jeg ved ikke, Anders han er under rampage der. Ja, i hvert fald, ja. Så bare Anders stop, det blev bare fyldt op i killfeeden kun. Du tog lige element på A, gør du ikke? Der er en tank ind på A. Ikke jeg fryser, men det der med, at jeg ikke spiller endnu. Men jeg tager fandme med Grand her på Salt. Har der ikke en, der går med dæk? Eller to, for guds skyld. Det er jo endnu bedre. Jeg går efter bumpen. Ja, god idé. Jump! Go! Jeg var så hyped på at spille, jeg har ikke spillet en hel uge. Han lander i vandet, mand! Fuck
Fuck, det er så Ja, dumt. det var fandme iskold fødder. Fuck, det er så dumt. Du stod bare, du ragdollede mig i luften. Du stod bare stille med dit gevær og kiggede rundt. Du næste ham ned i faldskærmen. Og I to fly helt der. Hej! Du råbte det bom, mand. Fuck, det er episk der lige nu. Oj, hvis det er bombe. Overskud forbi, ja. Vi kan triple kill med den her. Det så jeg fandme det der. Det var fandme det. Det der. Det var også nasty. Og I sagde, du bliver ved med dig. Der kommer I til. Jeg tror, jeg kommer til jer. Klar, Rufer. Ja, jeg er klar. Jeg fik ham. Vi kan prøve at svare på dig. Ja. De var derovre. De er derovre i De er samme bagved dig. samme Jeg hul kaster der. liv af. Du kan godt se, ja. I samme hul der, hvor jeg stod tidligere. Er du død? Nej, det var det ikke. Det var siden går nu. Jeg er klar på den sted. Ja. Så starter jeg med din midten. Så er der en pakkekanon. Har I set det? Charges are set. Holy shit, hvad fuck var det? Skyld op for satan. Har du også trench carbine? Nej. Det er bare en pistol, der skyder rigtig hurtigt. Nå. Anders, du kan bare sidde deroppe. Jeg spawner. Hvad så? Okay, jeg går banana. Okay, jeg gik ikke bananas. Nice! Jeg kan bare høre det der. Vorsicht! Seht euch das an! Det er stadigvæk. Ja. Glazing blow. Jeg kan ikke se den nu. Nej. Jeg tabte den. Har han taget det der i busken? Der er han lige der. Ja, sæt. What? Det ramte ikke det der. Det er ramt. Der er en i røven af os. Der er en, Ja. der kører i røven af mig her. Han kan sige til granat på mig. Vi skal have ham der! Jeg prøver. Sådan der. Det var sgu da lige utroligt. Den første skud, det ramte lige en på ham, og det skadede ingenting. Nej. Det er løgn. Nej. Jamen, den der tank, der er skødgang på den, så kan jeg se, at der var et grønt logo i den. Så, nu er lortet ned i hvert fald. Just a moment. Der bliver skudt på den her bitte bygning her. Blast! Requesting a JBP drop at this location. De gør det fandme i forvejen. Nej, jeg var lige ansat. Hvad skete der? It's a damn tank there! For sammen Lys, med mand. first aid. Han har jo ikke Wayne i first aid, skulle du tænke på. Jo, nej. Ja, det var hele joken. Nå ja. Nej, hvad sker der? Fuck! Og der kommer lige til. Fuck. Fuck, du fik mange point af det. Fuck, du var mange. Øj, i Oh my satan. god. Han går ind i den ned.
smider du? Ej. Nå, okay. Det må være den her ruten her. Looking at trouble over there. Dude, der er en tank. Fuck, det vil jeg gerne se et fans vinkel, det der. Det er så kun 50% af ens skærm, man bruger, når man sidder i den her kanon. Der er et fly der. Vi kan lige en pandbad bare ud i fjeset. Please sig det vores. Okay, cool. Der er en båd til venstre. Er I sidder i festen? Nej, jeg har været ude. Jeg kan ikke sejle ret langt, det er lidt nedad. Der er en båd lige der til vores venstre, der er en packbus. Hvad fuck skete der? Hjælp mig! Jeg ødelægger lige 3 spawnbeacons der. Der er en, der sidder i en båd stadigvæk. Nej. Hvorfor skete det der? Hjælp mig for helvede. Nej, det er bare 100.